Godt nytår! 1. januar 2021. Jeg har bestemt mig for, at jeg i løbet af 2021 ville optage nogle videoer, så I kunne følge med i, hvordan alting foregår på marken. Der sker ikke så meget heroppe i dag, men I kan lige få et lille blik af, hvordan det ser ud. Og så har jeg nogle andre ting, jeg lige vil vise jer. Jeg har nogle nye projekter i gang. Og drivhuset skal snart til at være fyldt med forspirer. Så I får lige en tur. Her har vi mit nuværende skur, hvor man kan sidde heromme og nyde udsigten. Og jeg bruger det til, når jeg er heroppe. Hvis det lige begynder at regne, så kan man lige søge lidt i ly. Herover der er der ikke rigtig noget sat i jorden endnu. Der skal gøres klar, der skal køres noget møg på, så vi får lidt bedre gødning i. Og så er der her, der er 2 rækker tulipaner. Købt et nyt sted i år, så de står lidt mere i artrækker. Her der er sat en række med blandet farvede alliumkugler, og så er der en fri række, hvor der skal sættes stauder i. Herovre der har jeg sået nogle studenternelliker, og de ser ud til at komme fint. Der skal lige laves lidt lugearbejde dernede, men ellers så tænker jeg, at de kommer godt. Den her række, der er der påskeliljer, og liljer oppe i den anden ende, og lilla alliumkugler. Og hele rækken her, det er bonderoser. Og så har jeg mit staudebed sommerblomstrække, som er lidt sådan til eget brug herover, men noget af det bliver sat over i rækkerne, så I kan plukke af det til sommer. Der er blandt andet noget her, der har spredt sig lidt meget. Det skal tyndes lidt ud, så kan de blive sat et andet sted. Men det er sådan, det ser ud 1. januar 2021. Så går vi videre til de næste projekter. Ja, så er vi ved mit næste projekt. En skurvogn, som jeg vil lave om til et lokale, hvor jeg kan sælge lidt kranse og buketter fra. Og hvor vi kunne holde sådan nogle små arrangementer, hvor man kunne komme og lave en påskeopsats eller en juledekoration. Hvad jeg nu ellers finder på hen ad vejen. God størrelse, men der skal lige laves lidt herinde. Og så skal den kunne køres op på marken. Så, men I bliver opdateret hen ad vejen. Så er vi i drivhuset. Jeg er ved at gå klar til at skal forspire en hel masse. Så jeg har samlet kødbakker. Jeg har puttet jord i nogle af dem. Jeg har vasket af. Dem her mangler jeg at vaske af. Det der er lige vasket af. Så har jeg fået lidt flamingokasser. Super godt at plante i. Så har jeg købt de her nye bakker. Det er desværre bare det bløde plastik. Det kan ikke tåle at være så meget i varmen. Nye potter. Nye vandingsbakker. Og så har jeg været nede og hentet nogle spande til planterne. Søjleblokker er klar. Jord skal jeg lige have hentet. Og ellers så skal jeg lige have min mand til at sætte noget vækstlys op. Så er vi ved at være klar.